Varme håndtryk. Faste håndtryk. Smil. Og flere smil. Kronprinsparret leverede varen som aftens absolute hovedpersoner til Grand Ball i anledning af det danske erhvervsfremstød i USA. Den store galafest fandt sted i Washingtons fornemme Smithsonian Arts and Industries Building, hvor 300 gæster var samlet. To af gæsterne var DR-korrespondent Johannes Langkilde og fru Sisse. Johannes skulle spille på keyboard med orkestret Ambassadors 9 efter middagen. Altså, vi har jo tænkt os at spille så godt, at alle har lyst til at danse, uanset om man har blåt eller rødt blod. Og blåt blod kom der på dansegulvet. Det sørgede Johannes Langkilde for, da han spillede med på nummeret Isn't She Lovely. Kronprins Frederik og kronprinsesse Mary åbnede virkelig ballet med stil. Det var vel nærmest til et vild med dans Tita. Danmarks royale ugeblad.